Mine damer og herrer, kære tilhører, hjertelig velkommen til det tredje foredrag i serien om kontroversielle politikere eller aktører i det 20. og 21. århundrede. I aften er vi kommet til Josef Goebbels, og foredragsholderen er Carl Christian Lammers, universitetslektor ved Københavns Universitet, en internationalt kendt historiker, internationalt anerkendt som ekspert i Tysklands historie i det 20. århundrede fra nazismen og videre frem. Desuden er Lammers også en debattør, hvad angår Tysklands nyere historie. Carl Christian Lammers er oprindelig kandidat i historie og tysk fra Københavns Universitet fra 1969 og blev umiddelbart efter ansat ved det berømte, kan man vel nok sige i dag, første institut for samtidshistorie, som amanuensis fra 1975 som lektor. Det er det institut, som sammen med mange andre er gået op i det nuværende Saxo Institut. Carl Christian har været medlem af redaktionen af det internationalt kendte tidsskrift, der udgives i England, Contemporary European History, har en lang karriere som foredragsholder og gæsteprofessor, også ved tyske universiteter i Kiel og Tübingen. Og hans forskning har, kan man sige, fulgt to spor. Dels nazismen og Tysklands historie i det 20. århundrede, og lidt mere specifikt Danmarks forhold til Tyskland, især efter 2. verdenskrig, og ikke mindst forholdet til DDR. Carl Christian Lammers har skrevet 9 bøger og langt over 100 artikler og afhandlinger. Og de strækker sig fra en biografi af Hitler over en Tysklands historie fra 1933 til 45, begge udkom i 1992, og en fremstilling af det nye Tyskland efter sammenbruddet, en om det andet Tyskland, altså Hitlers modstandere, en om Forbundsrepublikken, og naturligvis også en om Auschwitz og vejen til Auschwitz om det nazistiske folkemord på Europas jøder. Og så en meget interessant bog om Berlin som Tysklands hovedstad mellem 1871 og 2000 med undertitlen Magt, arkitektur og erindring, der kom i år 2000. Senest i 2008 udgav Carl Christian Lammers så biografien om Goebbels med den moderniserede undertitel, kan man vist roligt sige, Hitlers spindoktor. Den kom i anden udgave i 2010, og sidste år i en hollandsk udgave, og ikke som jeg har skrevet i Diamantbladet i en engelsk udgave. Men Carl Christian har bidraget vidt og bredt i tyske, engelske, franske og danske tidsskrifter om disse emner, og det er mig en stor glæde i dag at kunne præsentere ham for jer med foredrag om Hitlers spindoktor. Værsgo og velkommen. Ja, tusind tak for de venlige ord, Allan. Jeg er meget glad for at måtte deltage i denne her foredragsserie om kontroversielle personligheder i det 20. århundrede. Og bestemt hører Josef Goebbels til disse personligheder. Så han er hovedpersonen i aften, formidlet via mig. Men inden jeg kommer ind på Goebbels og Goebbels historie, vil jeg fortælle jer lidt om forhistorien. Da jeg for nogle år siden blev opfordret til at skrive en biografi om Josef Goebbels, blandt andet foranledet, at mit forlag havde lyst til at genudgive en Goebbels-biografi fra 60'erne, hvilket jeg kraftigt fravrådede. Da jeg fik den opfordring, var jeg først noget tøvende. Men jeg lod mig efterhånden overbevise, først og fremmest ud fra den opfattelse, at i mine øjne var Josef Goebbels måske den mest interessante blandt de førende nazistiske ledere, på niveau med Hitler. Og på den måde anså jeg også Goebbels for en nøgle til at prøve at forklare nazismen. Så vil man selvfølgelig spørge, hvorfor var han interessant? Det kunne man begrunde med flere forskellige ting. Og jeg vil her fremføre nogle
enkelte af disse begrundelser, som jeg havde. For det første var han en utypisk nazist. Goebbels var ikke en af de såkaldte gamle kæmper, altså en slags hædersbetegnelse i den nazistiske bevægelse, der dels havde været med i Første Verdenskrig, og først og fremmest været med i det nazistiske parti NSDAP's hårde år frem til kupforsøget og fængslingen af forskellige af dem i 1923. Goebbels var en intellektuel. Han var akademiker, han var skribent og digter. En intellektuel, der var sig sin også historiske rolle bevidst. Og på den måde mente jeg, at man i Goebbels kunne finde en person, hvormed man kunne sige noget om, hvad der fik intellektuelle og andre til at falde for Hitler og hans nazisme. Goebbels var som figur og med hensyn til udseende heller ikke typisk. Han var en svækling, ikke særlig høj af statur, og han havde jo fra barnsben af et handicap, nemlig en klumpfod, der gjorde, at han ikke svarede til det nazistiske mandsideal og var udelukket af flere ting, som blandt andet militærtjeneste. Han forsøgte godt nok under Første Verdenskrig at måtte deltage som frivillig, men blev afvist som uegnet til militærtjeneste. Så han svarede ikke til det heroiske i nazismen. På den anden side kunne man så sige, at han i mange henseender var den typiske nazist, i det han lemliggjorde, hvad man kunne kalde kernen i nazismen, nemlig den urokkelige tro på Hitler og det nazistiske projekt, en tro, der holdt sig usvækket til det sidste, da andre af de oprindelige og ledende, som Hermann Göring og Heinrich Himmler, faldt fra, og at Goebbels blev stemplet som forrædere. For det tredje var han også interessant som følge af, at han, der var meget skrivende, prøvede at lægge sin historie til rette for eftertiden, i det han med sine dagbøger gav sin version af nazismens historie og indtryk af, hvad nazismen og dens egentlige kerne bestod af. Goebbels skrev dagbøger fra 1924 af, og de sidste optegnelser, han lavede, stammer fra april 1945. Så i 21 år, eller knap 21 år, skrev han dagbøger. Næsten fra dag til dag, der er nogle enkelte undtagelser, og som meget betaget af, at han havde gjort det, lod han dem også i begyndelsen af 1945 fotokopiere. Indtil 1941 havde han deponeret de håndskrevne dagbøger i den tyske Rigsbanks kælder, for hvis alt andet gik galt, så skulle dagbøgerne i hvert fald overleve. Men han lod dem i foråret 1945 fotokopiere i tre eksemplarer, der blev gemt forskellige steder, og den russiske røde hær, der erobrede Berlin, fandt i det mindste et eksemplar af dem, muligvis endda to, og de lod drypvis, blandt andet i 1990'erne, noget af det udgive i det, at de havde givet DDR-tilladelse til at videre sælge dele af Goebbels dagbøger. Men med Sovjetunionens fald i 1991, fik man kendskab til, at russerne havde i det mindste et eksemplar af dem, og det blev så i foreningen købt af Institut für Zeitgeschichte i München og den britiske holocaustnægter Irwin, der alt andet ufortalt har den evne, at han kan læse Goebbels håndskrift. Så derfor var David Irving i stand til at udfylde nogle huller, der allerede var i de udgivende eksemplarer af dagbøgerne. Disse dagbøger er fra
1990'erne blevet udgivet, og de fylder 30 bind og er i alt på 15.000 sider. De har selvfølgelig været en meget væsentlig kilde til min Goebbels-biografi, som jeg håber, jeg også har benyttet kritisk. Men det, der især har interesseret mig ved dagbøgerne, har været det billede, som de direkte eller indirekte gav af Goebbels, nemlig billedet af en selvoptaget og meget selvreflekterende narcissist, der endda til sidst gik mere op i at redde dagbøgerne end sine børn. Dagbøgerne overlevede, som bekendt, det gjorde Goebbels 6 børn ikke. Med den biografi, som jeg har lavet, har jeg forsøgt at skildre og forklare den rolle og betydning, som Goebbels spillede i det tredje rige. Og det er min opfattelse, at Goebbels ved at bidrage til konstruktionen af den såkaldte Hitler- eller Führermyte, altså myten om Hitler som den overmenneskelige fører og frelser, derved bidrog han til at sikre Adolf Hitlers magtstilling og i sidste instans også det tredje rige. Hitler- eller Führermyten var en slags kit, der fascinerede og bandt tyskerne til Hitler, og dermed bidrog den til at sikre regimets stabilitet og opbakning langt op i krigen. Hitlermyten sikrede ikke Hitler magten, men den var med til at skaffe Hitler og regimet en folkelig opbakning, ja en legitimitet hos det tyske folk, der holdt sig til langt op i krigen og næsten til det sidste. Man skal ikke glemme, at det nazistiske diktatur var et diktatur med folkelig støtte. Det var et såkaldt, med et tysk udtryk, Zustimmungsdiktatur, altså et diktatur med tilslutning fra flertallet af befolkningen, og dermed adskilte det nazistiske diktatur sig fra andre diktaturer. Når jeg har sagt dette om Hitlermytens betydning, skal man samtidig sige, at den var en konstruktion, der ikke svarede til virkeligheden og heller ikke til Hitler som person. Jeg skal bare som eksempel på, hvordan den konstruerer virkeligheden, nævne, at Goebbels dagen efter Hitlers død lod udsende en erklæring, hvor i han fortalte, at Hitler var død i kampen mod bolsjevismen. Det var han jo som bekendt ikke. Han havde begået selvmord, han havde svigtet sit tyske folk, men det ønskede Goebbels ikke at fortælle det tyske folk. De skulle leve videre med forestillingen om Hitler som forrest i kampen mod bolsjevismen. Man kan hævde, at Hitlermyten var konstrueret på samme måde, som Goebbels iscenesatte og konstruerede virkeligheden under nazismen, og i lang tid gjorde den troværdig. Det spørgsmål, som jeg også har rejst i min biografi og forsøgte at give et svar på, er, hvorfor Goebbels må siges langt hen at være lykkedes med sit forhavende, for så vidt som tyskerne i så lang tid støttede Hitler og hans diktatur. Jeg vil nu gå over til at fortælle om de vigtigste etapper i Goebbels liv og karriere, og de skulle være sendt op på, jeg må ikke kalde det overhead, men jeg ved så ikke, hvad jeg skal kalde det, men jeg kalder det overhead. Goebbels fødtes i 1897 i det katolske Rhinland i en katolsk familie. Jeg vil ikke sige særlig meget om hans barndom, bare nævne, at han som følge formentlig af en eller anden slags betændelse får sin klumpfod, eller undskyld, det betyder, at det ene ben bliver kortere end det andet, og han på det andet ben altså får en klumpfod. Dermed var Goebbels fra barnsben af handicappet, og handicappet på mange måder, for eksempel i forhold til leg, i forhold til spil, og med et moderne udtryk blev han mobbet i sin barndom af de andre. Goebbels svarede igen ved intellektuelt at jorde de andre, klare sig meget dygtigt i skolen, og i modsætning til flere andre af hans kammerater, tog han så også en studentereksamen
Og fra 1917, under 1. verdenskrig, startede Goebbels sine studier, som han i løbet af 4 år afsluttede med at blive doktor fil i litteraturvidenskab ved Universitetet i Heidelberg. Jeg plejer at fortælle mine yngre kolleger, at man nogle gange godt kunne tage sig Goebbels som eksempel. Han færdiggjorde sin tyske doktor fil på 4 måneder. Men selvom han altså var hurtig og med moderne alen meget hurtig, så åbnede det ikke op for en akademisk karriere for ham. 1920'erne var hårde år for tyske akademikere. Så politik blev for Goebbels, som for andre jævnaldrende og i samme situation, nemlig uden mulighed for karriere, en chance. Han kommer i 1924 ind i politik i Ruhrområdet i nogle følkiske grupper og møder i 1925 Adolf Hitler, bliver meget begejstret for Adolf Hitler og bliver så en af Adolf Hitlers nære fortrolige. I 1926 indleder han sin egentlige politiske karriere, da han bliver udnævnt til gagleder, altså nazistisk distriktspartileder i Berlin, og dermed får til opgave at vinde den røde by Berlin for nazismen. Han forbliver som gagleder i Berlin frem til 1945, det var jo en partimæssig position, der ikke så meget havde med regeringsmagten at gøre. Selvom Goebbels i virkeligheden afviste traditionel politik, altså parlamentarisk politik, lod han sig alligevel som led i nazisternes legale strategi efter det mislykkede kupforsøg indvælge i rigsdagen, og også i den preussiske landdag i 1928, og for øvrigt også i Abgeordnetenversammlungen i Berlin. Så han var tredobbelt parlamentariker, men for ham betød det bare, at han var blevet indehaver af immunitet, og han havde fået gratis rejsekort til de tyske jernbaner. Han var fuld af foragt for det parlamentariske system. Det har jeg skitseret nærmere i min bog, og vi ikke komme ind på her. Det var simpelthen en talerstol, hvor han slap for at blive forfulgt, fordi en jurer han fremsatte mod andre politikere og jødiske embedsmænd i Berlin. I 1930 blev han taget ind i partiledelsen, i det han som følge af sin succes i Berlin blev valgt til rigspropagandaleder i NSDAP, og dermed ansvarlig for det nazistiske partis valgkampagner og udvortes politik. I 1931 indgik han giftermål med Magda Quandt, der var skilt fra Günther Quandt, en af de personer, der tilhørte Quandt-familien, som I sikkert ved, jo ejer BMW-fabrikkerne. Så hun forlod en meget rig familie for at gifte sig med Goebbels. Det bliver det vil jeg vende lidt tilbage til senere, omstridt ægteskab. De får dog 6 børn, der alle sammen har fornavne med H, i beundring for den store fører Adolf Hitler. Magda Quandt har i forvejen en søn fra sit første ægteskab, der bliver stedsøn for Goebbels. Efter nazisterne er kommet til magten, bliver Goebbels i marts 1933 udnævnt til minister for folkeoplysning og propaganda, en post han bevarer til sin død i 1945. Jeg vender tilbage til dette punkt lidt senere.
På den måde bliver han en af de mest fremtrædende udvortes repræsentanter for det nazistiske regime. Han tilhører fra 1933 inderkredsen omkring Hitler, også af personlige årsager, fordi Hitler var meget betaget af Magda. Muligvis var han der også forelsket i Magda, men Hitler kunne jo ikke gifte sig. Han var gift med det tyske folk. Hvis man følger Goebbels dagbøger, jeg har jo altså læst alle 15.000 sider, så undres man over alle de kvindebekendtskaber, han har haft. Hvad alle disse kvinder har set i denne forkrøblede svækling, dette lille menneske, der var lavere end de fleste kvinder, han har omgået. En af dem, hans tidligere ægteskaber eller bekendtskaber, har engang fortalt, at Goebbels ikke tiltrak hende fysisk, men intellektuelt. Og det har formentlig været det, der har fascineret masser af de kvinder, som vi finder i Goebbels dagbøger, og han har formentlig haft affærer med adskillige af dem. En affære blev meget alvorlig, og det er affæren med den tjekkiske skuespillerinde, Ludi Barova. Lena, undskyld, nu skal jeg lige finde det. Lida Barova, som han var meget forelsket i, og faktisk overvejede at forlade familien til fordel for. Men Magda beklager sig til Hitler, og Hitler griber ind, og Hitler stiller Goebbels over for valget, karrieren eller kærligheden, og Goebbels ender med at vælge karrieren, blive i familien og prøve at genvinde sin position i det nazistiske regime. Han falder faktisk i unåde af et stykke tid væk fra magtens centrum og bliver ydmyget af sin kone Magda, der ikke vil tillade ham at få besøg eller besøge sine børn. Efter at Hitler har tvunget ham til at blive i familien, kommer Goebbels gradvist til at genvinde sin indflydelse. Og det gør han i forbindelse med den tyske krig og den rolle, som Goebbels og hans propaganda spiller i krigen. Det vil jeg også gerne vende lidt tilbage til lidt senere. Under krigen bliver han store højde, eller store stund, da han den 18. februar 1943 til en begejstret menneskemængde i Sportspalast i Berlin taler om den totale krig. En opfordring til en endnu mere total krig, end den man har haft før, og jo også forsøget på at forklare eller bortforklare nederlaget ved Stalingrad, godt og vel en måned tidligere, ved at nu tage et fuldt spring fremad. Goebbels kræver som propagandaleder, at krigen bliver mere total, men det lykkes ham ikke at overbevise Hitler om nytten af en total krig. Hitler vil blandt andet skåne visse kvindegrupper, og dermed er Hitler ikke rede til at lade den tyske befolkning fuldstændigt indgå i krigen. Først i 1944 lykkedes det Goebbels, da han kort tid efter det mislykkede attentat mod Hitler bliver udnævnt til rigsbefuldmægtiget for den totale krigsindsats, som det hedder på tysk. Og dermed får han beføjelser til at mobilisere hele hjemmefronten i produktion og krigsindsats. Det er blandt andet Goebbels, der i efteråret 1944 tager den såkaldte Volkssturm, altså de folk, der blev indkaldt mellem 16 og 60 år, han tager dem i ed i Berlin, rede til at sende dem i kamp.
I april 1945 flytter Goebbels og hans familie ind til Hitler i Rigskancelliet og dets bunker, og der tilbringer de sidste 14 dage af hans liv sammen med Hitler og Eva Braun. I Hitlers politiske testamente, hvor Hitler jo afgiver sin føremagt, der udnævner han Goebbels til rigskansler og Dönitz til rigspræsident, og dermed vender Hitler tilbage til de magtpositioner, der herskede, inden han blev fører i 1934. Så Goebbels bliver udnævnt til rigskansler og kommer til at fungere på højden af sin magt, men i virkeligheden uden noget land og noget at regere. En enkelt dag, hvor han dog tager kontakt til den røde hær for at forsøge at få en våbenstilstand. Det bliver afvist af russerne, de vil kun acceptere total kapitulation. Da det mislykkedes, begår selv Goebbels og hans kone Magda selvmord, efter at de har ladt Hitlers livægge læge stumfinger forgive de 6 børn. Jeg vil nu gå over i og gå mere i dybden med nogle enkelte punkter i Goebbels karriere. Selvom han var dygtig og veluddannet, som jeg har været inde på det, lykkedes Goebbels ikke med at gøre karriere i det civile liv. Hverken som akademiker, eller som han helst havde ønsket det, som journalist. Som sagt, han var meget skrivende, havde allerede i gymnasietiden skrevet digte, noveller. Han har skrevet en roman, Michael, der på en måde er et slags selvportræt. Og udover disse 30 bind dagbøger, så har han skrevet utallige lederartikler og andre artikler. Lederartikler i hans avis, Der Angriff, og i det tidsskrift, han under 2. verdenskrig udgav, det hedder Das Reich. Som for mange andre samtidige og erhvervs- eller arbejdsløse, blev politik hans chance. Og han syntes, da han mislykkedes med en civil karriere, at blive meget inspireret af det, der foregik i Bayern. Han taler i dagbogen om den nye sol i syd, altså Bayern, hvor Hitler og NSDAP revolutionært kæmpede om magten. Goebbels var dog begyndt politisk, før han mødte Hitler. Nemlig, som jeg var inde på det, i Ruhrområdet, hvor han i 1924 tilsluttede sig nogle folkiske grupper, der fungerede som dækorganisationer for det forbudte nazistiske parti. Deltagelsen i disse grupper førte ham til nazismen, hvor han var tiltrukket af de revolutionære og socialistiske idéer i nazismen, og Goebbels kom oprindeligt til at tilhøre partiets venstrefløj, fløjen omkring brødrene Otto og Gregor Strasser, der hørte hjemme i det nordvestlige Tyskland. Ved et internt rivegilde i Bamberg i 1925, står han fortsat på Strasserbrødrenes side i en politisk konflikt med Münchenfløjen, det vil sige Hitler og folkene i München. Men på det tidspunkt er Goebbels allerede meget betaget af Hitler, og det ender med, at han på mødet her ikke støtter Strasserbrødrene i deres opgør med Hitler. For det bliver det tætte forhold til Hitler, der blev omdrejningspunkten, ikke bare i hans politiske karriere, men også for hans rolle i nazismen og det tredje rige. Som antydet var Goebbels i begyndelsen ikke ukritisk over for Hitler. Han inden mødet i Bamberg omtalte han Hitler som den lille småborger fra München. Men Goebbels faldt for Hitler, efter at de var mødtes første gang i 1925. Det indtryk, som Hitler gjorde på Goebbels, har Goebbels gengivet i sine dagbøger, og jeg skal citere derfra.
Den mand, altså Hitler, har alt til at blive konge. Han er den kommende diktator. Citat slut. Og senere føjede Goebbels til, at, citat, med den mand kan man erobre verden. Citat slut. Goebbels så således meget klart, at Hitler kunne blive noget stort, men også at Hitler kunne bruges til noget stort, og Goebbels viste sig i mødet med Hitler, og især efter at han var taget på besøg hos Hitler i München, parat til at være det, man på tysk kalder tromler, altså propagandist eller apostel for Hitler. For det øjeblik var han rede til engageret at arbejde for Hitler. Vi ved også, blandt andet jo, sådan som Goebbels gengiver det, at også Hitler var begejstret for Goebbels, og i ham så en dygtig propagandist. Men Goebbels skulle først vise, at han kunne noget for partiet. Og det er derfor, at han i 1926 bliver sat på den meget svære opgave at blive udnævnt til gavleder i den tyske hovedstad Berlin. Da er han bare 29 år gammel, da han drager fra det hjemvendte Ruhrområde til Berlin og står over for en meget, meget stor opgave. I Berlin stod nazisterne meget svagt. De var stort set ikke præsente. Og det blev hans opgave at vinde den røde by for nazismen. Berlin havde i Weimarrepublikken et klart rødt flertal. Socialdemokrater, kommunister og uafhængige socialister havde flertal i byforsamlingen, men de kunne ikke enes, og derfor var Berlins overborgmester i Weimarrepublikken en liberal, der samarbejdede med Socialdemokratiet. Hans opgave som gavleder i Berlin var op ad bakke. Men han havde held til med en meget aktivistisk og voldelig politik, der flere gange bragte ham selv og partiet i vanskeligheder at skaffe opmærksomhed og gøre NSDAP synlig i den tyske hovedstad. Det foregik ved demonstrationer, ved egne møder, ved at forsøge at stoppe kommunisternes møder og ved at gennem provokative demonstrationer gennem de kommunistiske kvarterer, blandt andet Det Røde Vedding, at få konflikter i gang med kommunisterne. Og som Goebbels klart så, det vigtige, det var ikke så meget at slås, det var også godt, men det var vigtigt at sejre i disse slåskampe, fordi så ville den borgerlige presse lægge mærke til nazisterne. Et middel til at opnå opmærksomhed i Berlin blev også hans nye avis, der som udtryk for hans linje hed Der Angriff, angrebet. Og dermed fik han et middel til meget hårdt på grænser, tit af en jurier, at angribe de andre politikere, angribe de andre partier, og også jøderne i Berlin for den store indflydelse, jøderne efter hans opfattelse havde i Berlin. Der overleverede en typisk episode for Goebbels måde at håndtere politik på i Berlin, og den illustrerer hans aktivistiske opmærksomhedsskabende politik. Otto Strasser, der bestemt ikke var nogen ven af Goebbels, har senere fortalt, hvordan han bebrejdede Goebbels, at denne kom for sent til sit første offentlige møde i Berlin og anstigende i en stor taxa. Sådan optrådte man ifølge Strasser ikke i det røde og proletariske Berlin. Dertil svarede Goebbels, og nu citerer jeg i Otto Strassers gengivelse, der tager de helt fejl, Strasser. Jeg skulle ikke have taget en taxa. Tværtimod, hvis jeg kunne køre i to biler, ville jeg komme i to. Folk skal se, at firmaet kan vise sig frem, og det skader ikke at komme for sent. Man skal altid gøre sig kostbar. Citat slut.
I Goebbels optik var politik kamp, politisk og fysisk, men den var også i iscenesættelse af offentligheden for at kunne beherske offentligheden, sådan som han har udtrykt det i en meget prægnant sentens, og jeg citerer igen Goebbels: den, der erobrer gaden, kan også engang erobre staten. Og derfor var kampen om gaden og dermed om offentligheden i Berlin så vigtig for ham. Man kan sige, at han også på nogle områder havde succes dermed. I et vist omfang kunne han få NSDAP til at beherske offentligheden, som en lille episode fra december 1930 illustrerer. I Berlin skulle filmatiseringen af Erich Maria Remarques berømte roman Intet nyt fra Vestfronten have premiere. Men den skildring og det billede af krigen, som filmen og Remarque gav, passede ikke i Goebbels smag. Og det lykkedes Goebbels og hans SA med demonstrationer, med uro herunder udsættelsen af Hvide Mus i biografsalen, som fik publikum til at flygte ud af salen, lykkedes det ham at få taget filmen af plakaten og få den forbudt til offentlig fremvisning, da den med militærcensurens ord skadede Tysklands omdømme i verden. Det er som eksempel på, hvordan Goebbels med sin politik beherskede noget af offentligheden i Berlin. Selvom det aldrig lykkedes for Goebbels at vinde det røde Berlin for nazisterne ved det sidste frie valg i 1933, altså martsvalget efter nazisternes magtovertagelse, fik nazisterne kun 31,3% af stemmerne, langt under de 43,9% de fik i landsgennemsnit. Også i 1933 var der fortsat rødt flertal i Berlin. Så havde Goebbels alligevel demonstreret, hvorledes en dygtig gennemført propaganda kunne skabe opmærksomhed omkring nazismen. Derfor var der en vis logik i, at han i april 1930 blev udnævnt, som jeg var inde på, til NSDAP's rigspropagandaleder med ledelsen af partiets valgkampagner som sin særlige opgave. I de mange valgkampagner, og Tyskland var næsten uafbrudt i valg fra 1930 til begyndelsen af 1933, dels på rigsplan, men også på delstatsniveau. I de mange valgkampagner, der fulgte fra 1930 af, lod han Hitler fremstille og markedsføre som Tysklands frelser. Goebbels satte en kolossal mobiliseringskampagne i gang. Ved valget i september 1930, der på rigsplan gav NSDAP et politisk gennembrud med en stemmefremgang fra 2,6% til 18,3% og en nidobling af mandattallet. I denne kampagne gennemførte partiet således over 34.000 valgmøder i Tyskland. Og det lykkedes Goebbels og NSDAP i voksende omfang at appellere til at mobilisere de kriseramte tyskere. Succesen med hans kampagner kulminerede i sommeren 1932, da godt 37% af vælgerne støttede NSDAP, og NSDAP blev langt det største parti. Dette bidrog også til en mobilisering omkring Hitler, der kulminerede i kampagnen til rigspræsidentembedet i foråret 1932. Det er første gang, jo, at Hitler stillede op til et tysk valg, fordi han indtil da ikke var tysk statsborger. Han var i Weimarrepublikkens begyndelse, østrigsk statsborger, men efter det mislykkede kupforsøg og hans fængsling, fratog østrigerne ham statsborgerskabet, så han var statsløs, men blev i begyndelsen af 1932 udnævnt til en slags ambassadør for delstaten Braunschweig, der havde en nazistisk indenrigsminister, ambassadør hos rigsregeringen i Berlin, og dermed blev hun automatisk tysk statsborger
og kunne derfor stille op til rigspræsidentvalget. Så mobiliseringen kulminerer i kampagnen til dette rigspræsidentvalg, og her overgik Goebbels sig selv endnu en gang propagandamæssigt. Blandt andet ved at indsætte fly i Adolf Hitlers valgkampagne under overskriften Hitler über Deutschland, Hitler over Tyskland, og dermed gjorde han Adolf Hitler allesteds nærværende som en frelser, der steg ned fra himlen til det kriseramte tyske folk. Trods ihærdige anstrengelser og til sidst en vis frustration over, at nazisterne muligvis var i færd med at sejre sig ihjel ved valg uden at komme til magten, så lykkedes det ikke at vinde flertal bag tyskerne, før Adolf Hitler som bekendt fik overdraget regeringsmagten den 30. januar 1933. Et flertal af tyskerne havde ikke valgt Hitler til rigskansler. Det var andre grupper, der i forbindelse med Weimarrepublikens krise havde fået større indflydelse, især hos rigspræsident Hindenburg, der til sidst accepterede at udnævne Hitler til rigskansler. Til sin egen store skuffelse fik Goebbels ikke tildelt nogen ministerpost i regeringen. Begrundelsen, han fik, var, at han først skulle sørge for, at Hitler vandt det første valg efter magtovertagelsen, det valg, der fandt sted den 5. marts 1933, og som bragte nazisterne stor fremgang, men med knap 44% stadigvæk ikke et flertal alene. Udnævnt til minister blev han dog i midten af marts 1933, da han fik overladt ledelsen af et nyt og til ham oprettet ministerium for, som det hed, for folkeoplysning og propaganda. Det var et helt nyt ministerium, der syntes at understrege den rolle, som propagandaen efter nazisternes mening skulle spille i det tredje rige. Men ministeriet fik han ikke bare kontrol over hele kulturområdet. I ved sikkert godt, at kultur i Tyskland også dækker skoleområdet, men skoleområdet fik han ikke kontrol over. Det var mere det finkulturelle område. Goebbels søgte derefter at rette kulturen ind efter nazistisk smag, blandt andet gennem sortlistning af utysk litteratur, også bogbrænding, og gennem udstillingen Entartete Kunst i 1937, der udstillede den tyske modernisme. Ministerembedet gav ham også som opgave at vinde tyskerne og mobilisere dem omkring det nazistiske projekt og konstruere virkeligheden i det nye rige, således som nazisterne ønskede det. Hvordan det skulle tage sig ud, skal jeg prøve at konkretisere på nogle enkelte områder. For det første søgte Goebbels, efter han var blevet leder af den nye valgkampagne i begyndelsen af 1933, at få nazisternes fører, Hitler, gjort til tyskernes fører. Altså en partifører gjort til tyskernes fører. Op til dette valg den 5. marts 1933 blev Hitler præsenteret af Goebbels som folkets kansler, som hele folkets kansler, hvilket selvfølgelig også mobiliserede endnu flere tyskere bag Hitler. Og med den store ceremoni i Potsdam den 21. marts 1933, hvor Hitler mødtes med Hindenburg i en stort iscenesat symbiose, og nazismen på en måde blev forenet med det traditionelle Tyskland, kunne Goebbels præsentere Hitler som tyskernes fører. Såvel det gamle Tyskland som det nye Tyskland stod nu forenet om tyskernes fører. For det andet skulle Goebbels propaganda tjene til at skabe og fastholde illusionen om Volksgemeinschaft, altså om det særlige fællesskab mellem tyskerne og mellem dem og deres fører Adolf Hitler. Det tog blandt andet form af store massearrangementer,
Den ledsagede den såkaldte nazistiske kalender, altså de 12 nazistiske mærkedage, hvor tyskerne flokkede som Hitler og begejstret hyldede ham. Den nazistiske kalender strakte sig fra Hitlers fødselsdag den 20. april og Reichsparteitag i Nürnberg til marchen i München den 9. november til minde om de faldne fra den mislykkede opstand i 1923. For det tredje var det Goebbels, der med sin propaganda konstruerede det såkaldte jødiske spørgsmål, altså forestillingen om, at jøderne i Tyskland udgjorde et særligt problem, som det var afgørende at få løst. Og dermed kan man sige, at han i foråret 1933, blandt andet med sin boykotaktion mod jødiske forretninger og private erhverv, satte spørgsmålet om jødernes eksistens i Tyskland på dagsordenen. Goebbels, der var glødende antisemit og helt frem til 1941, førte en hårdhændet kampagne som gavleder i Berlin for at få fjernet jøderne i Berlin, bidrog dermed til en stadig voksende diskriminering af de tyske jøder. Endelig skal det for det fjerde nævnes, at propagandaen fik tildelt en særlig rolle i forbindelse med Tysklands krige. Ikke bare fordi den i forhold til den modvillige tyske befolkning skulle fremstille de krige, som Tyskland havde indledt som forsvarskrige. Direkte fra at Tyskland svarede igen på polske angreb den 1. september, som Hitler formulerede det, til at man deklarerede krigen mod Sovjetunionen som en præventiv krig for at komme russerne i forkøbet. Samtidig skulle propagandaen videregive et ganske bestemt billede af krigen, nemlig at det gik Tyskland militært godt, selvom der fra 1941 opstod stadig større problemer på fronten. Især den af Goebbels ledede ugerevy Wochenschau tjente dertil. Dette lykkedes, så længe det gik Tyskland godt i krigen. Men det blev et problem fra slutningen af 1942, da propagandaen skulle søge at forklare problemerne ved fronten og i sidste instans nederlaget og kapitulationen ved Stalingrad. Længe holdt propagandaen og Goebbels fast ved, at tyskerne ved Stalingrad stod umiddelbart foran den endegyldige sejr. Det gjorde man som bekendt ikke, og det blev derfor Goebbels opgave at forklare den fejlagtige propaganda og stilisere kapitulationen til soldaternes heroiske kamp mod overmagten. Tyskerne fik altså ikke at vide, at man havde kapituleret, men at man var blevet overvundet. Propagandaens sidste virkelighedskonstruktion var, som jeg indledte med at fortælle om, skrønen om Hitlers død, nemlig at Hitler var faldet i kampen mod bolsjevismen. Goebbels var således central i skabelsen af det billede eller den illusion, der omgav Hitler og det tredje rige, og som knyttede tyskerne til Hitler og regimet. Selvfølgelig skal man bemærke, at det kun var den ene side af nazisternes magt over tyskerne. Regimets terror og undertrykkelse var selvklart den lige så uundværlige side. Goebbels kom i store vanskeligheder, da han selv så at sige brød noget af den nazistiske illusion. Nemlig med hensyn til familien, hvor hans egen store familie blev fremstillet som en slags nazistisk mønsterfamilie. Han og Magda fødte jo altså 6 børn, og dermed kunne Magda kandidere til at få en særlig udmærkelse for børn. Hans elskovsaffære med skuespillerinden Lida Barova, der starter i forbindelse med de olympiske lege i 1936, som Goebbels også havde været medarrangør af, den affære kom til at true hans karriere. Den ydmygede ham, og som jeg var inde på det, blev han af Hitler tvunget til at vælge familie og karriere
frem for hvad han i sine dagbøger selv beskrev som sin store kærlighed. Han måtte derefter kæmpe sig tilbage til indflydelse, og heldigt for ham fik han med krigen til opgave at fremstille og forklare krigen som forsvarskrig, og dermed mobilisere tyskerne også psykologisk til dette opgør. Da Hitler, som følge af, at det gik militært tilbage på fronten, trak sig mere og mere tilbage fra offentligheden og søgte at undgå mødet med sit tyske folk, fik Goebbels en ny opgave, nemlig at repræsentere Hitler og regimet i offentligheden. Ikke bare var han den eneste i den nazistiske ledelse, der tog til de af den allierede luftkrig bombede byer og på den måde udtrykte solidaritet med de mange bomberamte, men det blev også ham, der i februar 1943 måtte forklare nederlag og kapitulation ved symbolbyen Stalingrad. Og i hans berømte tale om den totale krig den 18. februar, skulle han forsøge at mobilisere tyskerne til den afsluttende kamp, som han mere og mere stiliserede som en kamp om undergang eller overlevelse. Til det sidste forsøgte han at overbevise de mere og mere modfaldende tyskere om, at krigen ikke var tabt. Der er noget, der tyder på, at Goebbels i de sidste krigsår blev mere kritisk over for Hitler, og især over for dennes manglende evne til at træffe beslutninger. Hvis jeg var fører, er en formulering, som han i dagbogen flere gange brugte over for Hitlers afgørelse i personsager. Goebbels var meget kritisk over for, at Hitler holdt hånden over udenrigsminister Ribbentrop, som Goebbels mente forsømte muligheden for at få en separat fred i stand med Sovjetunionen. Og han var også meget irriteret over Hitlers eftergivenhed over for Göring, som Goebbels i alle fald fra 1943 mente, at Hitler burde have fyret. Måske er det mere overraskende, at han i forbindelse med det mislykkede attentat mod Hitler i begyndelsen synes meget tøvende med at udsende meddelelsen om, at Hitler havde overlevet. Det går faktisk flere timer, hvor Goebbels ved, at Hitler har overlevet, til at han lader meddelelsen gå ud. Men i de sidste instans forblev han loyal som Hitlers røst og som den, der overtalte major Rehmer, der skulle anholde ham, til at slå kupforsøget ned i stedet for. Jeg er nu nået til min afslutning, og den lyder som følger. Goebbels mente, at han havde en historisk opgave at opfylde. Til det sidste var han, i alle fald sådan, som han udtrykker sig i sine dagbøger, bevidst om sin egen og nazismens historiske rolle. Det kom også frem ved det sidste møde, som han havde med sine medarbejdere i Propagandaministeriet i april 1945, hvor han sagde følgende, således som de er overleveret af en af medarbejderne. Og nu citerer jeg igen Goebbels. Mine herrer, om 100 år vil de vise en anden fin farvefilm, altså i stil med Kolberg, som Goebbels havde sat i værk. En fin farvefilm, der beskriver de frygtelige dage, som vi nu gennemlever. Ønsker I ikke at spille en rolle i denne film og blive bragt tilbage til livet om 100 år? Enhver har nu en chance for at vælge den rolle, som han ønsker at spille i denne film. Hold nu ud, således at publikum om 100 år ikke huder og pifter, når I viser jer på lærredet. Citat slut. Godt og vel 100 år senere, ej, det passer ikke. 70 år senere kom der jo en anden film, der måske ikke fremstillede dem helt så på den måde, som Goebbels havde ønsket det. Alligevel mente Goebbels sig til sidst forrådt af historiens muse, da det i vinteren 1945 viste sig ikke at gå nazisternes vej i krigen. En meget berømt
Citat fra hans dagbøger går han i rette med Clio og kalder Clio en skøge, fordi hun ikke vil give nazisterne sejren. Men det var nok ikke hendes skyld alene, at det gik så galt. Det havde andre grunde. Tak for opmærksomheden.